Mr. Beast, han giver random folk sit kreditkort, så det gør jeg også. Til Sepp. Tak. Jeg har fyldt kortet med et beløb, han ikke kender, og går han over det beløb, så tager jeg hans bil. Og jeg vokser hans ene ben. Au! Bro, jeg har ikke gjort det endnu. Jeg giver Sepp forskellige kategorier, han skal købe indenfor, og går købet igennem. Så får han flere penge på kontoren, som han stadig ikke ved, hvor mange er. Uanset hvad, så alle de ting, Sepp køber i dag, og hvor købet rent faktisk går igennem, dem får han. Uanset ja! Men det er med chancen for at miste din bil. Seriøst. Og så sælger jeg den. Seriøst. Jeg skal tjene penge inden for den her video. Tror du, det er Palle skævebåd? Første kategori. Noget, der starter med Å. Ved du, hvad der starter med Å? Det gør jeg nu. Præcis. Kan man købe en Å? Du ved ikke, hvor mange penge der er på. Det kan være, den her video, der er sponsoreret af Prop. Jeg køber en Å. Jeg kan købe en Å-kande. Men du har ikke en Å. En bål. Ja, det gør jeg også. Åh, abe. Det tæller ikke. Hvad er du ikke? Du må ikke købe med abe. Jeg ved, hvor vi skal hen. Vi ses derhenne. Det gør vi. Sygt, jeg kan stadig sidde med dig. Sepp, hvor skal vi hen? Følg med. Altså, Odense Zoo ligger der. Hvad vil du købe den med ø? Det er Å. Nå ja. Køber du den Å? Ja, den er Odense Å. Jeg har guldkortet, mand! Men det beløb, der er på, det er fandme ikke guld værd. Det er bare noget olie. Ja. Skal vi bare være sådan en lille en her? Ja, lige en lille bandit. Ja, tak. Åh, det gik. Du har klaret opgaven. Du har købt en ål. Hvilket vil sige, at jeg skal overføre flere penge til dig nu. Yes! Den lugter, mand. Hvorfor går du bare rundt med en ål? Der er Odense Zoo der. Skal den ikke bare ind og svømme igen, eller hvad? Den stinker. Jeg er udenfor, jeg kan bare lugte. Jeg bliver nødt til at ringe til min mor og spørge, om hun er hjemme. Viser hun ål? Ej, en gave. Nej, jeg vil ikke holde den. Jo, hold den. Jeg vil ikke holde den. Jeg skal binde en skov. Opgave nummer 2, hvis du gerne vil have flere penge på kontoen. Du skal købe os to en oplevelse. Nemt. Hvorfor? Giv mig 2 sekunder. Ja, okay. Odense Zoo er lige der, mate. Er der nogen af dyrene, der gerne vil have en rød ål? Tror du ikke? Vil du ikke have den? Jeg lavede lige en byttehandel med min ål. Hvad mener du? Du vil gerne have en oplevelse, ikke? Ja. Jeg har en ål, ja. Som ikke skal bruge til noget. Ja. Jeg bytter den til indgang til Odense Zoo. Det er en oplevelse. På mig. Det svarer til, at du har købt en oplevelse. Ja. Så får du penge for ikke at bruge penge. Ja. Ej, det er fandme et sjældent syn, at man har sådan en flot fyr, der går med en ål. Odense Zoo. Jeg har lige sendt flere penge. Yes. Var det mange? Næ. Er det tit, du bytter en ål for en indgang? Nå, jeg går lige ind med min ål. Ja. Sygt, du får os ind på en ål. Åh, indersiden af hovedet, det er jo også. Og det får du penge for, det tæller ikke for at bruge kortet. Men jeg er flink i dag. Nej, fordi du sagde overret, at jeg skal købe en oplevelse. Jeg har købt en ål. Ergo, så har jeg brugt penge. Den ål, den kan jo også. Åh, nu kæft, altså du har ret. Shut up. Det passer faktisk meget fint med den næste kategori, at vi er herinde. Fordi din næste kategori er, at du skal købe et dyr. Levende, synes du. Ja, og det skal da være levende. Men ved du hvad, skal vi ikke have en oplevelse sammen først, og så kan du købe et dyr? Ja, og jeg har en rigtig, rigtig fed oplevelse til dig. Så den oplevelse, du giver mig, er simpelthen løver, der bliver fodret. Det er nice. Næste udfordring er, at jeg skal købe et dyr, der koster en løve. Men den er jo ikke til salg i Danmark i hvert fald. Du har givet mig en oplevelse, men du kan ikke købe en løve. Men tværtimod, så synes jeg faktisk ikke, at den her oplevelse, den var sådan helt... Jeg havde håbet på lidt mere action. Vi bliver lukket behind the scenes, Sepp. Er vi inde ved løverne nu, eller hvad? Der skal man normalt gå. Vi går her. Kysset du lige, mand? Jeg snus. Ligesom det, jeg ville gøre. Så snuser. Så hilser de også på hinanden. Skal jeg også snus? Ja. Hej. Sådan en hilsen. Det er bare sådan, at vi gør. Så vi siger bare lige hej. Goddag. Nu ved den, jeg er venlig. Ja, ellers så havde den hakket din næse af. Jamen, det er jo godt, du siger det nu. Man skal ikke sige det før, fordi så bliver folk nervøse. Men det er rigtigt, eller hvad? Dyret. Ja. Jeg var i hvert fald lige det, jeg havde regnet med at skulle i dag. Så vil du købe en capybara? Fordi et af at købe dyr, men du skal også tænke på, så skal du stå og støbe vandhul og alt muligt. Det bliver bare dyrt. Altså, du har i lidt hjerne alligevel. Bro. Hvad sker der nu? Pedro. Hej Pedro. Han er bare en ordentlig bassemand. Jeg kan godt lide Pedro. Han har æder med en stor pande. Ej, flot navn. Pedro. Hvad vil du her? Hvad skal den? Hej. Tag den lige hej. Ja. Ser man også i går. Okay. Hold op. Du giver mig sagt en oplevelse i dag, Sepp. Ja. Hallo, jeg er her. Hej.
Altså, oplevelse? Ja, Sepp. Ja, tak. Ja, tak. Men du, du har stadig ikke købt et dyr. Nej. Men hey, oplevelse først. Og nu dyr. Du skal købe et dyr. Så hvad køber du? Jeg har et sted. Er det et dyr, du gerne har ville have? Det er et dyr, jeg faktisk gerne vil have, men jeg har bare ikke sådan lige givet at bruge penge på det. Og nu hvor du tror, du kan bruge pengene på det, så vil du satse. Så satser vi. Altså, der er ikke andre, jeg vil kunne give en udfordring, bare sådan købe et dyr. Altså, jeg må faktisk indrømme, søløver er federe end løver. De er bare sjovere. De ser lige så farlige som en løve. Derfor slår lige så hurtigt ihjel under vand. Så er det en. Fys akvariecentrum. Tada! Skal du have en fisk? Hvis det er et sejt dyr, skal jeg også have det. Jeg skal have axolot. Skal du have en axolot? Bro, det er det sejeste dyr. Prøv at se de små der. Ej, hvor er den sej. Den er fed, ikke? Jeg ved, hvad den skal hedde. Hvad skal den? Musso. Det huser mig omvendt. Det kommer den til. Hvis den går igennem. Den er lige så sej som musso, så det er perfekt. Hey. Nu tog du den seje. Hvad hvis jeg skulle have en? Hold kæft, hvor er der mange fisk herinde, Sepp. Og du har lige købt en axolot. Eller? Den er ikke gået igennem endnu. Spændende. Det der også er lækkert ved en axolot, det er, at den skal ikke have et varmelæm, så det er også et lidt billigere dyr at have. Der er en mere, det kan være, jeg skal overveje det. Jeg skal lige snakke med Cornelia. Får du den, eller får du den ikke? Det gør jeg. Får den til vendepris. Vendepris? Kan du ikke sætte den dobbelt op eller sådan noget? Jeg får den til vendepris. 300. Går den igennem. Yeah. Yeah! Jeg skal have flere penge på gården endnu. Men du lige ved, at du også skulle have foder til den, eller hvad? Yep. Hvis du ikke har råd til foder til den, så dør den jo bare. En gang til. Hvad? 100. Nå, 4 kroner. Yes! Ja! Mission complete. Nu skal jeg have nogle penge på gården. Du har fået en axolot? Ja! Dine stjerner fuldstændig af. Tror du? Hej. Jeg kommer til at købe noget. Ikke dyr mere. Det skal lige siges, det var en du har ikke købt et dyr mere. Det var en helt udfordring. Det er på min regning. Så betyder det også, at du tager det med hjem? Nej. Jo, hvad har du købt? Stor fugle, jeg har købt. Nej, det har du ikke. Det er en fugle, jeg har købt. Nej, det har du ikke. Så bor du ikke her mere. Jo, det gør. Nej, det gør du ikke. Men du skal se den. Nej, det skal jeg absolut ikke. Jo. Den er den også spændt. Nej, det mener jeg ikke. Den er så fucking sej. Er det en skildpadde? Nej, det er en axolot. Axolot? Den er klam. Den er fucking sød. Ej, det er okay faktisk. Og det skal I høre, drenge. Når I er i forhold, gør det værre. Jeg stopper den bare på, gør det værre. Sepp, du har fået en axolot. Ja. Men vi bliver så fortsat den her video, for der er flere udfordringer hele dagen. Din næste udfordring er at købe et dårligt minde. Det her, det er mit værste minde nogensinde. Gide hvorfor? Du holder lige din røv først, du skal hjælpe mig det! Pas på, jeg ikke giver dig et par på låget. Det er fandme noget, hvis du taber på den der. Jeg gjorde ikke. Det gjorde du ikke. Så er der money in the bank. Jeg synes bare, du fortjente et evigt minde. Da du skrev den opgave, vidste du, det var det her, jeg ville gå ind efter, ikke? Yep. Men det er seriøst det værste minde, jeg nogensinde har haft. Og det vidste jeg. Men fuck, det var en god video. Det gjorde så... Se, jeg ligner en påfugle. Din hud smeltede lidt. Men fortæl mig noget positivt nu. Tror du selv på det? Du skal købe noget på et størrelse med noget, der kan være i din næse. Ved du, hvad der er godt ved min næse? Nej, den er stor. Kan jeg have en par folk i min næse? Højst sandsynligt ikke. Jo, den kan hænge i din næse. Dimmable light bulb. Men du har ikke brug for den. Hvorfor har du en diode? Den kunne være i min næse. Det er også bare mærkeligt at sige. Det er sygt underligt. Har du brug for en vinduesvisker? Hvad for en type vinduesvisker bruger min næse? Et AUX-kabel. Den kan være der. Det kan den. Du kan tage dem her, og så sætte den på hver side af din næse. Hvad med en hotdog-pølse? En hotdog med den mindste pølse, du har. Den mindste pølse, jeg har? Altså den tyndeste, for den skal kunne passe til min næse. Ja. Til din næse, okay. Ja, tak. Går den igennem? Det gør den. Tænk, du får penge for det der. Det er fedt, ikke? Jeg har købt en hotdog til din næse. Men vi ved ikke, om den går igennem, før den har været i din næse. Den er ikke i næsen. Den er sgu lavet i min næse. Må du have første bid? Nå, du fik da en hotdog. Ja. Og jeg sender penge til dig. Uh-huh. Din bankrådgiver bare sådan, der har aldrig været så mange penge på den her konto. Kan man blive ved med at være nederen? Må man godt det? Jeg har lige puttet en pølse i min næse og købt et væsentligt bare. Godt, nu skal din... Den næste kategori er noget, du bare ikke gider eje. Vi skal til IKEA. Hvad hader man bare i IKEA? Den er grim. Dem har vi derhjemme. Det er fedt. Har du tænkt dig bare at købe en lysestag? Jeg synes, du køber små ting i dag. Noget, jeg hader. Okay, hvis du ikke tror mig. Jeg har ikke snakket med Line, vel? Nej. Nej, skat. Noget, jeg hader. IKEA-møbler. Nej. Og lysestager. Lysestager. Det skal have et møbel, skal du ikke det? Så
skat, du er. Skat, det hjælper ikke. Du skal have et IKEA-møbel. Du skal jo også købe et IKEA-møbel. Du skal købe et IKEA-møbel. Og så skal du samle det. Der står sådan en kommode. Ja, det kommer ikke. Så kan vi lige så godt købe et bord til Axelotten. Hvad med det der bord? Ej. Jamen altså. Så du vil have et rigtigt bord? 360 kroner. Om for helvede, kan vi ikke gøre det billigere? Så kan jeg også have ben. Yep, ligesom Tessa. Skal du have fire benbasser? Jeg håber, det går igennem for dig. Hvorfor skulle hun sige det? Tænk, hvis du tager på grund af et bordben. Og vi ikke engang kommet til nogle fede ting endnu. 199. Det er 359. Og så lige 50 kroner for lyset. Det er 408 kroner. I noget, jeg bare ikke gider. Det er perfekt. Ui. Godkendt. Hurra. Jeg har ikke plads til det, så vi skal gå hjem. Næste udfordring. Men det værste er, jeg ved ikke, hvor meget du har på grønsen lige nu. Jeg har mistet track. Fuldstændig. Er du spændt? Nu bliver det slemt. Nu skal vi ind og købe noget, som vi elsker. Ja, tak. Jeg ved faktisk, hvor vi skal hen. Og så blev han glad, hva'? Hvis du går igennem. Men spørgsmålet er, om du taber på det, du elsker. Det vil være totalt antiklimatisk og romantisk på en eller anden måde, ikke? Hvor skal du hen? Jeg skal købe noget. Jeg elsker. Jeg skal være Pokémon Go. Ja. Så den er jo meget fed. Hvad kan du lave den til? Fuld pris, synes jeg. Nej. Fuld pris er rigtig godt. Hvis jeg mister min bil på det her. Dobbelt pris, dobbelt pris. Nej, hvis jeg mister min bil på det her. Du tror på det? Ja. Du kan købe en Switch. Why not? Jeg synes, det der det er gambling nok. Jeg aner ikke, hvor jeg ved ikke, hvor meget koster den der. 600. Ja. 600. Pff, er det 500, den koster? Yes! Yes! Jeg tror lige, jeg mistede min bil der. Du går og overvejer at købe mere af noget, du elsker. Du har jo sikret den her uden til at gøre det. Men det kan også være, du taber din bil på det næste, du køber. Jeg har forresten sat dig flere penge. Yes! Var det bare det, eller? Ja, men bare stand her og få en boks. Men det er måske også meget risikabelt. Vil du risk din bil på Pokémon? Du kan jo godt vælge at sige stop. Det er ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Hvorfor går du så hurtigt i bussen? Hvad ved du? Altså, du har klaret udfordringen. Du kan få næste opgave, eller du kan blive ved den. Det er kun fordi jeg er sød. Du kan få lov til at blive ved den her udfordring. Ja, vi bliver. Du er sikker på, at du ikke vil have næste udfordring? Nej, jeg er ikke en skid sikker på noget som helst. Men vi gør det. Når jeg ser den her video igen, så tænker jeg, jeg skulle have været gået videre. Så nu hopper vi i Elgiganten. Altså, alle Switch-spillene, de er her. De er dyre, men hvis du tager den billigste, så kan det måske lade sig gøre. Switchen, den er her, og du kan få den i 5 forskellige farver til 1800 kroner. Og så et spil ved siden af. Det er 450 kroner, så det er 2250. Og det er røvfedt spil. Det kan også være, at du mister din bil. Du kan vælge at stoppe, du kan vælge at sige, det er det. Men jeg er ikke sådan. Vil du synes hellere at tage din bil? Mener du det? Ja, det er lige før. Altså, hvor fanden får jeg råd til at købe en Switch? Så det er 2400. Det er bare walk of shame for kasseapparatet lige nu. Har du tænkt dig at prøve? Har du legit tænkt dig at prøve? Yeah. En online, et Mario-spil og en Switch. Åh, jeg håber ikke, det går igennem. Men det værste er, jeg har jo selv mistet track. Hvis det gik igennem, så er det ædermame med det værd. Hvis du kan slå noget af prisen på noget af det, så vil jeg totalt taknemmelig, for jeg aner ikke, om jeg har råd til det. Okay, det er et spændende sats, det her. Fordi jeg har fået det her kort her, og jeg aner ikke, hvor mange penge der er på. Hvis jeg bryder det, så mister jeg min bil på. Det er spændende game. Og det er muligt for at tjekke billedet på det. Aner ikke. Det lander på 2.358 kroner. Nu er der selvfølgelig bare, nu skal man gå samvittighed, der tager over, men er det værd at prøve for dig? Hvad er vigtigst, en Switch Lite eller en bil? Du kan spille på det bussen. Altså. Ja, hvis der var penge til det. Vi prøver. Jeg går lige ud og henter den en gang. Ej, og så sætter han bare spændingen op. Ej, bro. Nu ryger den. Ej, gør den det. Okay. Mister min bil. Hvor meget din bil, hva'? Nej, det er ikke om. Der er flere opgaver bag. Det er bare mig nede, skal jeg da gøre. Ej, prøv, jeg siger dig. Bro, jeg sveder helvede til lige nu. Har det så varmt. Og du mener det bare? Ja, jeg har det virkelig stramt lige nu, og jeg kan bare ikke finde ro. Han kommer tilbage nu. Efter jeg synes, det tager lang tid. Læg den på. Altså, hvor fanden får jeg råd til at købe en Switch? Så mister min bil på det. Søløver er federe end løver. Hvor kommer jeg til? Afvist. Jeg mistede min bil. Fuck. Jeg har mistet min bil. Tak. Du må have en rigtig dejlig dag. Beklager jeg. Ja, det bliver f***ing nice. Jeg skal bare sælge med det samme. Walk of shame. Walk of shame. Det er ikke så meget walk of shame. Det er bare walk. Fordi jeg ikke har noget.
har en bil med. Åh, det er noget tur. Jeg tror faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, hvis du ikke havde taget spillet, så var den der. Ærligt, du kunne have fået en Switch. Der var penge til en Switch, bro. Men der var... Det blev 2300. Vi kan lige tjekke, hvad du havde på kontoen. Det var bordet. Det var din bord, der gjorde det. Sagde, det var en lorte ting. Uanset om du bare havde valgt at købe Switch, så havde du ikke råd. Der var 1646 kroner tilbage. Jeg er jo ikke idiot. Jeg er ikke en kæmpe klovn. Jeg har ikke brug for din bil. Så du må gerne få den. Jeg kan ikke bruge din bil til noget. Det siger jeg ikke. Jeg har lavet et guldtæp! Det er helt guldtæppe, mand! Jeg synes jo nogle gange, at det er vigtigt at fortælle, at man er glad for sine venner. Og jeg er ikke en idiot. Det ved du også godt. Ja, du har lige gennem din bil, mand. Jeg er glad for mine venner. Så jeg har købt din Switch. Og jeg havde lige sagt det! Ej, hvad er det, tak?